Hej. Ringe her. Altså, ringe her. Og velkommen til nu en Men denne gang, der skal jeg snakke om nogle ting på min kanal og noget, som der har ændret sig. Jeg ved, hvad jeg tager den her i, fordi det her det er sådan, det bliver man simpelthen træt af. Nogle ting på min kanal, der har ændret sig, og sådan en ny kanal, der er blevet startet af mig og Oliver. Så det er bare helt igennem design og kanalmæssigt. Måske også lidt musikmæssigt. Så den nyeste ting, der er sket her på min kanal, det er, at der er startet en ny kanal. En helt ny kanal, sammen med mig og Oliver. Det var en god bold. Hvor vi laver musik. Det virker sådan lidt musik, plat, det har man set før. Nej, ikke sådan rigtig dansk, men vi laver det heller ikke dansk. Vi har sådan lidt blanding mellem engelsk og dansk, mest engelsk. Når I går derover, kan I lige nu se min eneste video, Permissions, som jeg også har lagt ud på min kanal her. Permissions er min første sang nogensinde. Og hvis I kan lide det, så bliver det kun bedre og bedre efterhånden. Fordi at når jeg får det rigtige program, det rigtige program jeg laver det i, det er FL Studios, jeg laver min musik i, så kan jeg lige nu bruge sådan en lille demo trailer, som man har for jer. Man kan ikke så meget i den, men det er bare for at teste det. Men jeg synes, jeg fik noget godt ud af det her, så hvorfor ikke? Så kan jeg lave noget rigtig dubstep og chillstep. Jeg kvalificerer det her som chillstep, fordi at min kvalifikation af chillstep, det er, at det er musik, man kan bruge, mens man spiller, mens man hygger sig, mens man chiller og har det sjovt. Det er ikke nødvendigvis musik, som der har lyd og sådan noget ind. Det, jeg kvalificerer mere det som dubstep. Så er det sagt. Men jeg har lavet et par musikstykker. Den anden musik er jeg ikke så tilfreds med, men det der kører i baggrunden af den her video, det er faktisk Skip Missions, som er min total awesome sang, det er for rigtigt, jeg har fået lavet. Men vores nye kanal, Mario, vi hedder Decade, eller Decade Musics, og der er et link til kanalen lige nede i deskriptionen. Bang. Så andet jeg vil snakke om, jeg har jo været på brobygning hos Aspit og har fået lavet en hel masse billeder til min kanal. Det er en kanalbanner og en kanallogo osv. Og så har jeg connectet min kanal til Google Plus igen, hvilket betyder, at jeg kan svare på jeres spørgsmål og sådan noget, I stiller mig. Så skriv I løs. Nu kan jeg endda svare på tingene igen, så hvis I spørger mig, har vi mistet vores VIP igen? Var der en, der spurgte, hvor lang tid siden jeg fik tid til at svare på? Nej, det har jeg ikke, fordi at alle, der var VIP før, får en gratis måned VIP. Bang! Sådan nogle ting kan jeg svare på. Så skriv, hvad spørgsmålet er i descriptionen, og jeg vil tage det op og svare på det. En anden ting, som der er nyt på min kanal, det er, at udover musikken selvfølgelig, at jeg måske har planer om at boykotte min gamle Ticket-serie og starte på en ny. Jeg ved ikke, hvordan det sker, men jeg har planer om det. Og så har jeg der også planer om at lave en helt anden adventure map, Tibi-temaet. Og jeg er allerede i gang med nogle schematics inde på serveren osv., altså Tempracraft. Så den kan jeg gå ind og kigge på, hvis jeg vil, altså hvis jeg finder schematicen. Så det er et atomkraftværk, jeg er med at bygge. Jeg måske skal bruge som en adventure map. Men jeg ved ikke, hvordan det vil foregå. Så det kan være, den kommer, det kan være, den ikke kommer. Jeg siger kun, at det giver et hint, at den måske kommer. Hvis den kommer, kan det jo være til glæde for jer. Hvis ikke, så kommer der noget andet, der er så lige så fedt. Så det som jeg har for jer i dag, det var ikke ret mange nyheder, men nu er der da noget på bordet. Så det håber jeg, at det holder jeg opdateret en lille smule mere frem i den næste tid, mens jeg måske ikke laver ret mange videoer, fordi at jeg vil gerne holde en lille pause herfra, måske fokusere lidt på min anden interesse nu, og det er at lave det her musik. Lave et par musikstykker, og så kan det være, at jeg fortsætter lidt på mine serier, som det er Minecraft osv. Jeg har allerede to episoder af det Minecraft, altså episode 2 og episode 3, liggende, som jeg kan smide ud, hvis det er, at jeg får brug for det. Og så kommer jeg til at sige i det Minecraft episode 3, at episode 2 ikke kommer, men det gør den. Så with that mind, fortsæt med at se mine videoer, hvis I vil. Selvfølgelig er der selvfølgelig også The Lure XD og Kitsch Game, som laver rigtig fede videoer. Og selvfølgelig Tiki.dk, eller Nikki Games, som jo også har været min gamle design-ekspert på min server og min YouTube osv. Men nu kan jeg lige så godt offentliggøre, at det er han ikke længere. Undskyld, Nikki, men det er fordi, at jeg skal holde en pause for alle mine personale, så jeg kan få samlet tankerne til noget nyt.
Måske kan det være, at jeg spørger ham om nogle enkelte ting, men vi har ikke rigtig haft på talefod ved tiden, så det er lidt ærgerligt. Men jeg vil rigtig gerne snakke med ham igen, så hvis han ser den video, ring til mig. Jeg savner at snakke med ham. Vi spillede en del sjov GTA en gang, så han kan huske det. Det er også rigtig sjovt. Jeg har måske tænkt mig, om ikke længe, måske efter jul kan det være, at jeg har fået mit capture card, og så kan jeg rigtig optage det her Garry's Mod og whatnot, hvad der lige er derude. Mest Garry's Mod sætter jeg næsten op for at lave nogle funny moments med, men det må jeg jo selv se, om det er noget, der er værd at se. Selvfølgelig også har jeg Battlefield 4, hvis det er noget, måske online eller singleplayer, jeg finder ud af det. Om ikke andet kan I jo skrive det bedste PlayStation-spil hernede i kommentarerne. Det er mit spørgsmål til jer i dag. Hvad er det for et PlayStation-spil, I synes, jeg skal optage? Og her har jeg et par stykker, jeg lige smider op på bordet, så I har nogle gode idéer. Det der, det er bare fint 3. Det er ingen del af den. Den der, og det er den der. Der er to, og jeg vil gerne have, hvad for nogen, I synes, jeg skulle fokusere allermest på. De her, jeg går dem tættere på, så der. Så det er dem her. Så hvad er det for en af dem, jeg skal fokusere allermest på? I skriver i description, og vinderen får den første video. Enten bliver det en funny moments, eller en montage, eller sådan noget andet sjovt. Så jeg har like, og tusind tak, fordi I smadte den her video. Og like, comment, subscribe, og gå over og se Decade Musics. Og der er et link til Decade Musics i description. Og nu har jeg fået en Google Plus, og en Twitter-account, skal jeg så lige sige. Ja, Twitter har selvfølgelig altid været der, men der vil være et link til Twitter på min, kanal, og i der, hvor de andre logo er, sammen med min hjemmeside. Og hvis I ikke ved, min hjemmeside er, kan I gå derind, der kan I downloade min mod til Minecraft, jeg har lavet. Og jeg ved ikke lige, bare min server og så videre, der er ikke ret meget derinde, men der kommer mere, så vi ses alle sammen. Tusind tak, fordi I smed på det video. Hej hej.